Det der er Marie. Hun løg kl. 13.45 i dag. Det her er Paul. Han løg for 2 minutter siden. Og det her er Martin. Han lyver nu. Det var ikke mig. Det var ikke mig. Nej, ja, nu tager jeg bussen hjem. Så ses vi ved hjem, så vi snakker videre. Hej skat. Ej, hvor dejligt, du brygger kaffe. Ja, jeg tænkte, du var træt. Fint. Frisk. Tak. Så hvordan går det? Nej, det er fint nok. Det er bare skide irriterende med den der kage. Ja. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor har I spist den? Jamen, altså, det er jo ikke, vi har jo ikke spist den. Nej, nej. Det ved Martin skam godt af løgn. Jeg har heller ikke spist den, og det er jo det, jeg har prøvet at forklare dig flere gange, at både i telefonen og nu, altså, jeg har ikke spist den kage. Ej, men der er nogen, der har spist den, ikke? Altså, hvad lavede I efter, jeg gik i seng i går? Jamen, Louise og jeg, vi fik en iced coffee mere, og så sagde jeg farvel og tak for i aften, og så kom jeg ind til dig og puttet. Så du serverede ikke kagen for dem i går? Nej. Hvem har så spist kagen? Jamen, Birgitte. Birgitte har spist kagen. Birgitte? 1743. Stor løgn. Sød tand, og hun elsker at spise kager. Birgitte er på slankekur. Ja, hun har lige startet, men vi snakker om det i går. Og... Du ved godt, at Birgitte er totalt opsat på den her slankekur. Hun vil sgu da ikke bryde den. For en kage, altså. Kasper, han kunne have spist. Endnu en løgn. Kasper? Ja, altså... Jeg har flere gange set ham ud i køkkenet. Kasper sad sgu da klistret til Louise hele aftenen. Nej, han var på toilettet 4 gange. Okay, 4 gange. Du har siddet og noteret, hvor mange gange han har været på toilettet. Altså, du sidder jo bare og finder på dumme undskyldninger nu. Hvorfor kan du ikke bare sige, at det var dig, der spiste kagen? Jamen, hvorfor skal du sidde og lyve? Jamen skat, jeg har prøvet at forklare dig flere gange, både i telefonen for en halv time siden, at jeg har ikke spist kagen. Og jeg ved ikke, hvem der har spist kagen. Det vil... Nej, men altså, da jeg gik i seng i går, der stod den ude i køkkenet i skabet. Mm. Og da jeg vågner i morgen, så står kagefadet her på sofabordet, og kagen er væk. Så der er nogen, der har spist den, efter jeg er gået i seng. Indbrudstyv. Vi kunne have haft indbrudstyv. 1747. Stor. Fed. Løgn. Der kan stilt have været indbrud i nat. Jeg har sovet som en sten. Du har sovet som en sten. Ja, så der kom en indbrudstyv i nat, uden at vi vågnede, og han spiste kagen, men han tog ikke stereoanlægget, og han tog ikke de 500 kroner, der ligger ude på kommunen. Nej. Ja. Altså, det er jo fuldstændig langt ud, at du skal sidde og finde på en eller anden lortehistorie med en eller anden tyv, der kommer ind og spiser vores kage. Hvor urealistisk er det ikke? Hvorfor kan du ikke bare sige, at det er dig? Hvorfor skal du lyve om sådan noget, der er så ligegyldigt, Thomas? Lad mig lige slå 2 ting fast. For det første, så har jeg ikke spist den kage. Og for det andet, så sidder jeg ikke og lyver. Martin. Stor løgn. 18.06. Godt så. Det må være dagens allersidste løgn. Ja. Ah, der skulle da nok lige være plads til det sidste stykke kage. Okay.